velkommen til den her video. I dag er det ikke Wordhacks, der spiller. Det er Clicksawboy. Jeg spiller på Antons kanal. Jeg har taget Antons kanal over. Skriv det der på YouTube og subscribe. Det vil jeg virkelig gerne have, I gør. Vi går bare ind i solo. Han har lige lånt min kanal i et stykke tid. Fordi at jeg er ikke åben. Fordi at